Hej venner, velkommen til min kanal og velkommen til den her video. Jeg skal ud og løbe et løb, der hedder Vallø Byløb. 5,5 km af distancen. Og jeg ved ikke lige, hvorfor jeg har sagt ja til det. Jeg synes ikke, jeg er super god til at løbe, men den udfordring tager vi op. To piger, Anne og Benedikte, spurgte mig i går, om jeg ville med ud og løbe det her løb. Og først så var jeg sådan, kan jeg ikke bare være hepper-agtig? Men de fik mig overtalt. Og det er så dumt. Det er så dumt. Jeg forstår slet ikke, hvorfor jeg gik med til det. Men en gang imellem skal man udfordre sig selv, og så bare gøre det bedste, man overhovedet kan. Anne kommer klart ind som første af os tre piger. Hun dyrker triathlon til hverdag, og er super til at løbe. Så hun kommer i hvert fald fast, det er stensikkert. Derefter er jeg 100 på, at Benedikte kommer, fordi at jeg tager tredjepladsen. Som nummer chok. Det er også okay, venner. Man kan ikke være lige god til alt, og jeg har det sådan set fint med det. Jeg tænkte, at jeg ville tage med i en lille vlog. Jeg tror ikke, den bliver så lang. Men bare for at vise jer, hvad det er, at jeg egentlig går og laver, så kan jeg, venner, være lige give et indblik i, hvad det er, jeg sidder og laver lige nu. Jeg sidder nemlig og redigerer en vlog fra sidste weekend, hvor vi var til svømmestævne. Det er mig, der lægger svømmer. Og her, wow, flot, har vi Benedikte. Det er en af de piger, jeg skal ud og løbe med i dag. Jeg står lige nu ude i køkkenet for at smøre noget mad. Rugbrødsmad, og jeg er typen, der propper smør under min løbbrødsdejsmad. Nogle synes, det er klamt, nogle synes, det smager godt. Jeg er en af dem, der synes, det smager godt. Skud til Adidas for at have lavet, hvad jeg mener, er nogle rigtig gode løbesko. Egentlig så løber jeg skævt og indad i de her sko, men det er nogle af de eneste sko, som jeg ikke får ondt i knæene og skinnebenene af at løbe i, så de virker for mig. Jeg ved faktisk ikke, om man kan få dem længere, men jeg synes, de er gode. Nej. Og så kommer du ud på sådan en drej til højre eller venstre, og så følger du til højre. Og så kommer højre, du ud til sådan højre, en højre, højre. Højre venstre ting igen, og så tager du til højre, og så følger du vejen ind, til du kommer tilbage. Må man gøre sig det højre hele vejen? Du trænger højre, eller højre. Du følger vejene, og ellers så løber du til højre. Hej, Anna, han digte. Nå. Ja, det er sjovt. Det er så klog, Anna. Benedikte, han skriver med blot bogstav. Hvad? Det skal da ikke være med blot bogstav. Det står lige der. Det står der, Anna. Nej. Det er ikke. Er det nok ikke stå der? Det kan jeg jo ikke lade. Du lavede også postnummer forkert, mand. Og det er bare tal. Okay, 817 til mig. 819 til Anne. Og 18 til Benedikte. Det er forvildt, jeg er Anne. Jeg må hellere have Anne. Okay. Jeg har sat den for langt over igen. Ja, det var derfor, jeg sagde, det var godt, jeg begyndte nu. Fordi det kommer til at tage tid. Det skal bare være 3 huller eller noget. Filmer du det lort igen, Tanja? Jeg kommer til at være sådan en idiot på din video. Jeg håber, de løber hurtigt, inden du sætter nummer på. Det håber jeg også. Din er alt for stram, Tanja. Jeg siger det bare til dig. Nej, den er fin også. Der er masser af plads, ikke? Alt for stram. Du skal lade op. Du kan ikke være så rolig til det. Anne, hvor hurtigt løb du 5,5 km på? Ja. 20:47. Benne, hvor hurtigt løb du den på? Hvor hurtigt løb hun den på? 26. Anne, hvor hurtigt løb jeg den på? Lige under 28, måske sådan noget. 27:50. Jeg har gennemført. Det var en hård kamp, men jeg har gennemført det. Og Anne, hun er sej. Kom du ind som første kvinde? Ja. Og nummer 7. Nej, tak. Anne, jeg har lige ofret mig så meget at løbe under 30. Giv mig en chokolade. Anne? Jo, Anne, det skal du ikke bestemme, Anne. Tak, Benne. Du er en ven. Dagens hurtigste tid for damerne. Ja. Anna Holm, Store Heddinge, 20:48. Det er rigtig flot, at vi er her. 20:48.